Her har vi funktionsforskriften for en lineær funktion, som siger, at f af x er lig ax plus b, hvor f af x er den afhængige variabel, eller slutværdi, og a, det er hældningskoefficienten, som siger, hvor meget, hver gang man går 1 ud på x, hvor meget den så går op på y. Og b, det er så skæringen med y-aksen, som er det her, på den her graf. Og x, det er den uafhængige variabel. Grafens udseende for en lineær funktion er således en ret linje. Eksponentielle funktioner. Ja, det her det er regnereglen for eksponentielle funktioner, som er således. F af x er lige med b gange a i x. F af x er lige med afhængig variabel og slutværdi. A er lige med fremskrivningsfaktoren. B er lige med skæring med y-aksen. Og det kan man se her på den her aftagende graf er skæringen deroppe, og på den her stigende graf er skæringen hernede. X er lige med uafhængig variabel. Den er altså således. Kn er lige med k0 plus 1 plus r i ente. Kn er lige med slutværdien. K0 er lige med startværdien. 1 plus r er lige med fremskrivningsfaktor. N er lige med antal perioder. Her har vi 2 punkter rt, som vi ved hjælp af solve bruger til at finde 2 ubekendte rb. Jeg bruger så til at løse 2 ligninger med 2 ubekendte. Derefter indsætter jeg mine værdier, hvor jeg sætter 8 som y-værdi. Og så skriver jeg b gange a, da vi ikke får disse tal oplyst. Så hæver jeg det i 7, da det er vores x-værdi i punktet. Så indsætter jeg 4 på y's plads nedenunder, da det er som sagt y. Så skriver jeg b gange a igen, da vi ikke får dem oplyst. Og så hæver jeg det i minus 3. Og derefter skriver jeg komma a, komma b, så jeg får udspyttet nogle tal. Og derved har vi så a og b-værdien. Vi får 4 svar udspyttet, men det er kun disse 2, der er rigtige, da værdierne ikke kan være i minus. Her ses det, hvordan en ligning løses i hånden med 2 ubekendte. Vi har 2 punkter, punktet P og punktet Q. Punktet P hedder minus 3,4, og punktet Q hedder 7,8. Så har jeg så den eksponentielle funktion stående her, og jeg har plottet de tal ind, som vi ved fra vores punkter af. Jeg har valgt at sige, at A skal være i 10, fordi at der mellem minus 3 og 7 er 10. Så har jeg så taget y-værdierne og sat ind på de 2 pladser der. For så at isolere A i 10, så dividerer vi med 4 på begge sider af lighedstegnet. Og det giver så A i 10 er lig med 2. For så at finde, hvad A i sig selv er, så tager jeg 10 rundt af 2, hvilket giver 1,07177, som så er A. Nu da jeg har fundet A-værdien, skal jeg også finde B-værdien. Og der kan jeg både bruge det første punkt og det andet punkt, men jeg vil altså bruge det her punkt og sætte de tal, jeg har ind i forskriften her, så den kommer til at hedde 8 er lig med B gange vores A-værdi i 7. For så at isolere B, der ganger jeg A-værdien på begge sider af lighedstegnet, og det giver så 4,92469, som så er vores B-værdi. Og her har vi så fundet både A og B, så vi har hele vores forskrift. Potensfunktioner. Det her det er regneforskriften for potensfunktioner, som hedder f af x er lig med b gange x i a'ene. F af x det er den afhængige variabel, også slutværdien. A det er eksponenten, og b kan forklares på den måde, at når man går 1 ud af x-aksen, så har jeg indtil jeg rammer grafen, hvilket så vil sige, at b i det her tilfælde er 3. Og x det er den uafhængige variabel. Der findes 3 typer
svar for i potensfunktioner. Der er den aftagende, så er der den voksne konkave og den voksne konvekse. For at finde ud af, hvad den er, så kigger man på A-værdien, som når den er aftagende er under 0. Når den er voksne konkav, så er den mellem 0 og 1. Og når den er voksne konveks, så er den over 1. Man kan bruge fordoblingskonstanten til at finde afstand på x-aksen, som gør, at y-værdien fordobles. Altså T2. Så kan man bruge halveringskonstanten til at afstand på x-aksen, som gør, at y-værdien halveres. Er lige med til en halv. Og derved kan man bruge disse to formler til at finde T2 og T1,5. Dette er et bevis for fordoblingskonstanten, og vi vil gerne isolere T2. Vi dividerer med b på begge sider af lighedstegnet, og derfor går den ud af formlen. Vi dividerer med b på begge sider af lighedstegnet, og derfor går den ud af formlen. Og her skal vi så bruge log for at kunne komme videre i vores bevis. Her bruger vi en logaritmeregnring, hvor vi før havde T2 opløftet, trækker vi så T2 ned foran, og så ganger med log til A. Her der svarer y, det svarer til befolkningstal i tusinder eller millioner, det er på, hvor stort et land er. Og x, det svarer så til antal år efter et angivet tal, som i det her tilfælde vil være 2000 og 2000. Det er ikke kun med eksponentielle funktioner, man kan lave sådan her. Det kan man også gøre med både potensfunktioner og lineære funktioner. Matematik kan også benyttes i den virkelige verden. Et eksempel kan være et lands befolkningstal. Det har vi for eksempel lavet en opgave med i matematikopgaven, vi har haft før. Og der har man en prognose for Angolas befolkningstal, hvor man så bruger det her model, y er lige med b gange a i x, hvor de 14 svarer til millioner indbyggere, og de 1,023 svarer til en stigning på 2,3% per år af de her indbyggere. Her der svarer y, det svarer til befolkningstal i tusinder eller millioner, det er på, hvor stort et land er. Og x, det svarer så til antal år efter et angivet tal, som i det her tilfælde vil være 2000 og 2000. Det er ikke kun med eksponentielle funktioner, man kan lave det her. Det kan man også gøre med både potensfunktioner og lineære funktioner. Vi vil nu lave regression for en lineær vækst, hvor vi her har nogle x-værdier, og her har nogle y-værdier. Og vi har plottet x- og y-værdierne ind på en graf, og vi kan herved undersøge dataerne og lave en lineær regression, hvor vi herved kan se den her, som giver den her funktionsforskrift. Vi kan herved gøre det samme med en eksponentiel funktion, hvor vi har nogle årstal her som x-værdi, og indbyggertal som y-værdi, og vi er så nødt til at bruge år efter 1790, da hvis vi bruger selve årstallet, vil den starte langt ud på x-aksen, som vi ikke vil have. Vi har her plottet punkterne ind på grafen, og vi kan her nu lave regression, og så kan vi herved se funktionsforskriften. Nu vil vi gøre det. Vi vil nu lave regression for en potensfunktion, hvor vi her har nogle x-værdier og nogle y-værdier, som vi så har plottet ind i en graf. Og vi kan herved undersøge grafen og lave en potensregression. Den er der. Og vi kan herved se forskriften, at det er en konkav voksende funktion. Og her forskriften.